især med kunstnere eller kunstorienterede fag, at vi er så ligesom selvoptaget, og det skal vi være, at vi tror, at lige netop det, vi gør, og den måde, vi fortæller historier på, er unik. Den er enestående. Den er uden for tid og rum. Vi er sådan set sådan små satellitter uden for verdenshistorien, store bølger og slag og sådan noget, fordi vi har ligesom fundet det bisten. Og der har jeg jo så bare fundet ud af, at jeg er lige så meget en del af min tid, som alle mulige andre mennesker. Og det, der er begyndt at interessere mig de senere år, det er jo mere, fordi som filmklipper, så ser jeg mig jo som historiefortæller. Og det er jo, hvordan at den måde, vi fortæller på, har forandret sig, især inden for dokumentar, som er det, jeg har mest beskæftiget mig med de senere år, der kan jeg jo se nogle tendenser, som har ændret sig i løbet af de sidste 40 år, og nogle nye ting er på vej også. Men lad os lige starte med det sådan helt grundlæggende, og det er jo, hvorfor er det egentlig, vi fortæller historier? Og for mig, så handler det jo om, at vi vil have orden i kaos. Simpelthen. Vi kan ikke klare den tilfældighed, det kaos, som eksisterer i verden. Og derfor skal vi have skabt orden i det ved at fortælle nogle historier. Alle berettelser, eller altså, hvordan verden hænger sammen, de store fortællinger, hvis vi tager Bibelen, hvis vi tager Koranen, hvis vi tager alle mulige skabelsesberetninger, det er for at få skabt en mening med det her liv og denne her tilværelse. Og også at få skabt nogle fælles værdier om, hvad er godt og hvad er ondt. Det er ligesom, hvad skal jeg sige, den nøgleakse, som ligger i historiefortællingen. Vi må ligesom lære noget, have nogle fælles narrativer, som er en måde at forstå verden på. Og for 200 år siden, der var det sgu meget enkelt, fordi der var en gud, og der var en konge, og kongen var ligesom særligt udpeget af Gud, og der var ligesom nogle hierarkier, nogle systemer, som gjorde, at verden egentlig var rimelig enkel på mange leder. Det var måske hårdt at få mad i maven osv. osv., men der var ligesom nogle forståelsesbegreber og nogle narrativer, som man kunne følge. Det er printet på begge sider. Nå, jeg skulle lige se, hvor jeg var henne. Jeg mener jo, at en af de tendenser, vi ser i dag, det er jo, at fiktion og dokumentarfilm begynder mere og mere at ligne hinanden. Det er en helt klar tendens.
hvis jeg går tilbage og med nogle af de dokumentarfilm, jeg lavede i 80'erne med Dola Bonfils, det var sådan cinema verité. Det var observational cinema. Det var typisk institutionsportrætter. Hospital, politi, gymnasiet. Der var ikke hovedkarakterer. Det var principielle temaer, som blev undersøgt. Så kommer der jo, altså, og det har jeg jo været meget foregangsmand, fordi jeg kom jo fra fiktionen at få fiktionens sprog ind i dokumentarfilmen. Vi skal blive bedre til at fortælle historier. Og det er altså lidt nemmere at følge med ind i en historie, hvis vi kun har én hovedkarakter. Der skete også det, at simpelthen markedet begyndte at blive anderledes. Lige pludselig spillede TV en langt større rolle. Altså der i 80'erne, der var det Statens Filmcentral, som fuldfinansierede film. Og de film blev vist i skoler og institutioner, og der var en ret stor frihed til, hvordan man ville lave de film. De var lange. Der var heller ikke sådan nogle 58-30 længder. Eller sådan noget. De var 1 time og 7 minutter, eller 2 timer og et eller andet. Altså, filmene var den længde, som man nu synes, de skulle have. Så der sker ligesom en fiktionalisering af dokumentarfilm. Noget andet er også, at TV spiller en større rolle, men også den internationale koproduktion, hvor vi skal ud og pitche. Vi skal kunne fortælle en historie. Vi skal ligesom kort i løbet af 5 minutter, skal vi ligesom kunne redegøre over for nogle commissioning editor, hvad er for en historie, vi gerne vil fortælle. Så ligesom det narrative, den hvad skal jeg sige, den human character born story, vinder stærkt frem. Altså gennem 90'erne og begyndelsen af det nye årtusind. Der er også kommet instruktører, som er uddannet på filmskoler. Altså den danske filmskole får en dokumentaruddannelse. Tidligere var det meget folk, som vidste noget om et emne, som begyndte at lave film, fordi de godt ville fortælle noget om det emne. Og så lærte de sig at lave film på den måde. Så du kunne sige, at det var specialister, som begyndte, som brugte filmen til at udtrykke sig med. Nu havde vi så en hel generation af dokumentarfilminstruktører, som ikke anede en skid om verden eller om et specielt emne, men var vilde med at lave film. Og de ville lave fede historier, de ville fortælle noget et publikum, de ville lege med sproget. Og det skabte nok rigtig mange bedre dokumentarfilm, end der havde været før. Det mener jeg, hvad der så end er det. Hvad bedre end er, altså hvad, men og dokumentarfilmen nåede også ud og fik fat i et meget stort publikum. Lige pludselig begyndte der også, nogle film kunne altså trække 250.000 mennesker, var det Gasolin i Biffen, eller, men der kommer 80.000 til Copenhagen Docs i løbet af uge. Rundt omkring i verden bliver der set dokumentarfilm på en helt anden måde. Men er det så kun, ligesom fordi markedet ændrer sig, at vi laver den slags film, den slags historie, altså som ligner
meget fiktionen. En mand har et problem, han kæmper for at løse det, skal gå frygtelig meget igennem og klare det til sidst, eller klare det ikke til sidst. Altså den der klassiske. Er det så den måde at fortælle en historie på, er det så en universel historie? Jeg tror, der er noget der er universelt, men jeg tror også, at den måde, som vi mennesker ser os på, passer ind i den måde, vi fortæller historier på. At der er en sammenhæng med det. Jeg mener jo, at vi ligesom lever i, hvad skal jeg sige, vi tror ikke længere på Gud, men vi tror på ligesom os selv. Hvad mener jeg med det? Jo, men vi tror jo ligesom, altså, psykologien har ligesom overtaget pladsen i vores egen selvforståelse, i vores eget narrativ. Jeg skal udvikle mig, ikke? Altså, og jeg er herre i mit eget liv. Det er, hvad jeg gør, hvis jeg sætter mig nogle mål, og hvis jeg kæmper for dem, så skal det nok lykkes. Ligesom i Hollywoodfilm. Altså, der er sådan en selvforståelse, at vores eget liv er vores eget ansvar. Og det er jeg ikke helt sikker på, er rigtigt. Altså, jeg tror, vi er lige så meget bundet op af klasser og kontakter og en verden omkring os, som bondemanden, som levede for 300 år siden og troede, at jorden var flad og at der fandtes en Gud. Men hele vores, vi lever ligesom, altså, i den der, en historie, det er en god historie, man snakker inden for alle steder, snakker man om narrativitet. Inden for reklamebranchen. Altså, produktet skal have en fortælling. Det er ikke, om det er praktisk eller sådan noget. Der skal skabes et rum, der skal være en fortælling omkring det. Vi går til psykolog. Hvad er det, vi gør, når vi går i terapi? Snakker om os selv. Der er kluder i mit narrativ. Der er lidt, der er ikke. Og så får vi sammen med psykologen fabrikeret et nyt narrativ, som ikke heler vores traume, fordi den skade er ligesom sket, men får ligesom justeret op på historien, sådan at vi kan leve med det nye narrativ. Så spørgsmålet er, jeg tror også, at det der, det moderne menneske ser sig selv som individ. Og der er vores historiefortællinger passer ind i det rum, vores måde at fortælle historier på. Men jeg er lidt blevet mere og mere usikker på, om de er mere sande. Og om vi ikke også er ligesom med til at holde nogle myter i gang om, hvad det vil sige at være menneske på jorden. Og at der er nogle historier, fordi de ikke passer ind i 90 minutter eller en time, er simpelthen for komplekse, så vi aldrig får dem fortalt. Men lyver vi så ikke lidt? Eller er det den sandhed, vi fortæller? Nå, nu røg jeg lidt ud af. Nu skal jeg lige finde ud af mit system her. Jeg snakkede om
cinema verité, eller observational cinema. Og der gjorde man jo meget det, at man gik ud, altså, og man troede jo på den, altså i den bølge, der troede man på virkeligheden, at den indeholdt en sandhed. Altså cinema verité, og de bølger, de udspringer jo, kommer jo fra en reaktion mod undervisningsfilmen. Den didaktiske film, hvor man skulle lære forskellige ting, som blev brugt der i Statens Filmcentral. Der er cinema verité, kommer med 60'erne og 70'ernes venstrepolitisering, og det var vis verden, som den er, og så vil folk forstå. Mange af de film blev altså også lidt lange i spyttet. Nogle af dem blev fremragende, men der var ikke meget sådan historiefortælling. Og jeg, som også kom fra fiktionen, altså havde jo også lyst til at fortælle historier og bruge nogle af de der ting. Og det var meget sådan poetansk, altså man måtte jo... Og musik, og måske som slutcredits, men vi skulle ikke ind og påvirke virkeligheden. Men en af de ting, som var den gang, det var, at man rent faktisk kunne gå ud i virkeligheden og filme mange steder, hvor folk bevarede det, jeg vil kalde deres autenticitet. Og det mener jeg er et stort problem i dag i dokumentarfilm. At vi mennesker har en visuel bevidsthed om os selv. Vi tager billeder, vi lægger dem op på Facebook, vi performer. Og det gør så, at vi hver gang, vi sidder med et dokumentarfilmsmateriale, lige pludselig har en performativitet i som en del af det. Og den skal vi være meget klar over. Jeg siger altid til mine instruktører, hvad er det, de vil med denne her film? Hvad er deres formål med at være en del af det her projekt? Hvad får de ud af det? Fordi hvis ikke vi er klar over det, så lige pludselig har vi ikke helt klar, fordi instruktøren skal være 100% under optageforløbet klar over, hvad de i virkeligheden gør ved, og så samtidig have deres egen film. Sådan at de hele tiden kan skille de to ting ad. Og det, altså, jeg mener jo det, altså, vi kender det jo bedst fra for eksempel reality shows, altså, som jo i virkeligheden skulle være reality, virkelighed. Men hvor der jo for mig ikke er et milligram autenticitet i de ting. Det er ren performance. Folk græder, de skændes, de gør alt muligt, men det er performance, og vi ved det godt. Vi kigger på dem udefra. Vi kigger på dem som et freakshow, hvor folk er åndssvage, og det kan vi have et morskab og en fascination og en glæde ved. Altså, det mener jeg helt klart, det er ikke sådan noget reality. Nej, der kan være en oplevelse. Men der, hvor den store filmiske oplevelse kommer, det er jo i det øjeblik, at vi identificerer os. Det, at vi går ind i et andet menneske og siger, jeg ved godt, hvordan du har det, kammerat. Og jeg ved ikke, hvad du skal gøre, men måske vil jeg gøre sådan. Det er jo der, vi har de store emotionelle oplevelser i film. Det er, når vi går ind i vores karakterer og lever med dem.
Men det kræver autenticitet. Fordi vi mennesker i vores kommunikation, vi er utrolig gode til at aflæse autenticiteten hos hinanden. Vi tror jo, at det er, hvad vi siger, eller som er så stor del af vores kommunikation. Vi filmklipper, vi ved jo godt, at det er meget mere, ikke? Men det ligger meget i hele det der subtekstuelle lag, som er så helvede svært at styre, og som vi også har svært ved at styre. Vi kan se det, efter, når vi ser materiale igennem første gang, og så begynder vi at glemme det. Og så er det, at vi kan forholde os til ordene og dramaturgien og alt det, vi kan sætte ord på. Men det, der i virkeligheden gør det levende, gør det stærkt, det er jo subteksten. Det er det, som dokumentarfilm, vi har det fået for ærende. Det er det, man i fiktion knokler på at få ind i filmen. Fordi det er en død tekst. Det er en skuespiller, som skal give liv. Ellers er det bare nogle døde ord. Det kender vi jo godt, når vi sidder med en dårlig spiller. Ikke? Så det er dødt. Og så kan vi klippe, og vi kan stå på hovedet og alt muligt, men den er der ikke. Og det er derfor, at jeg sådan siger, at vi skal altså passe på ikke at smide barnet ud med badevandet. Fordi der ligger noget der i den autenticitet, som vi skal passe meget på, som i virkeligheden er guldet. Her for nogle år siden, der klippede jeg The Act of Killing, som der var noget diskussion om, fordi den byggede i så høj grad på performance. Og kunne man det, og de der morder, kunne de få lov, og alle mulige diskussioner, som jeg var meget, meget glad for. Men selvom vi arbejdede, eller Josh arbejdede bevidst med performance, og det jeg snakkede om før, hvad er de medvirkendes motiv til at performe, hvad var Josh's, var jo rimelig tydeligt der. Et eller andet sted. Men det, vi i virkeligheden gik efter, selvom vi brugte performance som en stor del af udtrykket, det er i det øjeblik, der pludselig kommer et crack i performancen. Når lige pludselig den rolle, som jeg har valgt at spille, hvor den lige pludselig, jeg ikke kan holde på den. Og der sker de der magiske momenter, som jeg mener, vi altid leder efter et filmisk materiale. Peter, kan vi lige, jeg vil bare lige vise jer 10 minutter af det, og så kan I helt klart se, tydeligt se, hvad det er, jeg snakker om.
Supaya film-film dari Amerika tidak boleh diputar di Indonesia. Apa maksud kau? Apa maksud kau? Apa maksud kau? Hah? Enggak! Diam! Apa maksud kau? Apa maksud kau? Ampun, Bang. Kau panggil abang pula kalau sekarang. Kau panggil abang, kau panggil sekarang. Ayo, kau jawab apa yang kau tanyakan. Ayo, jawab. Jawab. Ngomong. Jelaskan. Jangan, Bang. Ngomong. Bang, jangan, Bang. Iya, jangan. Tapi kau ngomong. Ayo cepat ngomong. Keterangannya, pengakuannya seperti. Tanganmu telah banyak berbuat. Kau akan dikalungi bintang penghargaan. Rasa kok kayak aneh ya, Man ya.
yang kayak hilang sesaat gitu. Abang nggak ngurus abang jiwa ya kali, nggak lebar. Nah, jiwa kali. Abang apa aja, tenang aja nggak usah apa. Nggak usah abang pikirkan kan yang di itu kan. Ya udah ya. Ya nggak bisa diulangi, nggak bisa dua kali karena ja, tak. Det er, når Anwar, vores hovedperson, ikke formår at spille sin rolle. Det er der, det sker. Det er der. Og det mærker vi alle sammen. Så selvfølgelig blev det brugt som metode at arbejde med deres performativitet. Men der var hele tiden ligesom håbet var, at der kom nogle af de situationer, hvor performeren mistede kontrollen. Fordi ellers så ville vi være i en lidt mere sådan grotesk variation af hotel eller andet, eller altså så ville vi blive på det performative plan. En af mine venner er professor i psykologi, og nu sådan, har jeg sådan været optaget af det der med autenticitet. Hvad er det egentlig for noget? Fordi, hvordan sætter man ord på det? Hvad er det inden for psykologien? Hvad bruger I der? Hvordan definerer I autenticitet? Og så sagde min ven, det er, når der sker et brud med fastlagte mønstre, og der kommer en erkendelse. Man siger, hvis man sidder med en klient, og de siger, man siger et eller andet, om din far Jesper var måske også lidt sådan og sådan, og du så siger, jamen det ved jeg godt, og sådan blablabla. Så er der ikke et autentisk øjeblik, men hvis du
stopper og siger, men det havde jeg sgu egentlig ikke rigtig tænkt over. Så er der sket et ryk i din opfattelse, undskyld, af din far, men altså, at de der ryk, hvor der sker nogle erkendelsesbrud, og det er ikke altid, det er jo mange gange, når vi ikke ved, når vi ikke har svaret. Det er mange gange også i pausen, det er, når andet af det, han kan sige, det er, at jeg kan ikke gennemføre det anden gang. At de der momenter, hvor der sker de der brud, at der er det, vi tilskuer og andre mennesker, fordi vi er så gode til at læse hinanden, kan se, hey, der er sket noget sandt der. Og jeg mener jo, at verden længes efter autenticitet. Og en af de ting, som jeg har lagt mærke til, det er for eksempel på Facebook og de sociale medier. Det er fyldt med hvad? Af hvad? Nej, det er fyldt med kattevideoer eller babyvideoer. Og hvad der sker der? Det er ikke performance. Det er noget autentisk, lige pludselig, så hopper, eller babyen gør sådan. Det er the real thing. Og vi elsker det. Fordi vi mere og mere lever i en performerkultur, hvor alle performer hele tiden, og jeg sender billeder af mig selv her, står i klipforeningen op, og bliver en del af hele den historie, som jeg jo godt ved, også er en løgnhistorie. Vi ved jo godt, at med os selv... Altså, nej, vi starter et andet sted. For 200 år siden, der troede man jo på sandhedsautoriteterne. Et foto, når så er det sket, eller bare det stod i avisen, så er det sandt. Nu kan vi selv, du behøver ikke være uddannet, du kan selv blogge, du tager hele tiden billeder af dig selv. Altså, der er sket en demokratisering. Du kan også lave om i alle computer, findes der alle mulige Facebook-programmer, og du ved, du stoler ikke på billedet længere. Du stoler ikke på, hvad der er sandt og falsk. Det er et kæmpe skred i det. Og på en måde synes jeg også, det er lidt ulykkeligt. Eller ikke ulykkeligt, men jeg synes, det kan være lidt... Altså det der med, at man ikke ved, hvad der er rigtigt og falsk, det er op til hver enkelt individ. Det synes jeg er rigtigt. Så gør jeg sådan. Men at en verden, som overhovedet altså har meget få fælles sandhedsværdier, det er lidt scary. Et eller andet sted. Så hele den der, altså vi lever, vi bruger så meget af vores tid i den virtuelle verden, som vi godt ved ikke er sand. Hvor vi performer, vi sætter billeder op, vi har en visuel berettelse om os selv, som vi godt ved ikke passer, er 100% sand. Fordi det der glade familiebillede, vi lige tog om 5 minutter før, der var vi alle op og skændes. Så selvfølgelig ved vi godt, at det der, der er derude, det er ikke sandt længere. Så jeg tror, vi mennesker længes efter autentisk øjeblik i vores fortællinger. Samtidig med, at fortællingerne i et kommercielt system som TV og det Filminstitut også er en del af, også bliver mere standardiseret. Ud fra nogle modeller om, hvordan fortæller vi, hvordan gør vi det,
Og det er jo igen noget af det, som man kan sætte ord på. Jeg kan undervise i dramaturgi. Der er nogle modeller, der er noget som sådan. Men det er jo bare skelettet. Hvordan fanden underviser jeg i at opleve subtekst? Eller rytme? Hvordan gør man det? Alt det der, som i virkeligheden er det, der er film. Det andet er nogle, ligesom nogle modeller. Men det er det andet, vi skal have frem. Det er der, hvor tingene bliver store. Det er jo ikke, hvad skal jeg sige, konstruktionen. Det er det, vi putter på konstruktionen. Det er det, der gør det til store oplevelser. Eller ej. En anden ting, jeg sådan i denne her, og det er jo slet ikke noget, at jeg er ikke sådan en gammel maskinskydrog, altså jeg bruger nettet hele tiden og arbejder i forskellige lande. Jeg synes jo, det er pragtfuldt. Det er slet ikke det, men jeg tror også bare, at det ændrer vores måde at kigge på os selv som mennesker. Og det ændrer også de fortællinger, vi har om os selv som mennesker. Det er ikke sådan noget evigt. Det forandrer sig ud fra, hvordan vi lever og hvordan vi kigger på os selv. Og derfor også, når vi så skal have skabt logik og sammenhæng, så fortæller vi nogle historier. Og den måde, vi fortæller, og hvilke temaer, er selvfølgelig et udtryk for, hvem vi også, hvordan vi ser os selv. En anden ting, jeg har lagt mærke til, det er også det der, og det tror jeg hænger sammen også med den der kopiverden, vi lever i. Det er eventen. Eventen, det at det er jo blevet mega stort. Event, og hvad betyder det? Jeg var der. Jeg var der til den ene opførelse, hvor Beatles og Rolling Stones spillede sammen. Den ene koncert på Wimbledon, altså det var, altså de der oplevelser, som ikke handler om indholdet af oplevelsen, men at det kun sker én gang. Det tror jeg også hænger sammen med, at vi hele tiden er vant til det der, hele den der kopi, vi længes efter noget, som kun sker én gang i et nu og i et autentisk. Og det ser jeg også, det der eventmageri, som et udtryk for en længsel efter noget. Altså, jeg var der. Jeg mener jo et eller andet sted, at vi som historiefortællere, selvfølgelig skal vi have modeller. Vi skal have viden om dramaturgi. Vi skal have en kunde, som vi ligesom er navlfast et eller andet sted. Men vi skal passe på i vores dygtighed. Ikke, at det ikke er modellerne, det handler om. Det er redskaber til at hjælpe os. Det er de autentiske øjeblikke. Jeg vil gå så langt, så jeg vil kalde det sandhed. Selvom det er en oplevet sandhed, men jeg tror, der er noget, der er en sandhed, eller opleves som sandhed, hvis det både er rigtigt i det øjeblik, det sker, og at det også bliver fortalt rigtigt, sådan at tilskueren også oplever det moment rigtigt. Og det tror jeg bare, vi skal passe meget på som filmklippere. Og jeg siger jo til instruktører, I skal jo ud i kaos. Det er jo der, det er jo ikke rart, altså at være ude, hvor tingene, vi mennesker, vi længes jo også efter at være i kontrol. Og vi filmklipper, vi sidder jo sådan, altså, vi sidder jo dejligt varmt og godt, langt væk fra kaos. Men det er også kaos, vi skal lede efter, og vi skal heller ikke være så bange,
for vores eget kaos i vores egen proces. Fordi det er også en del af det, der skal til. Det er en del af skabelse. Der er også momenter, og hvis vi kontrollerer for meget, så slår vi altså også nogle ting ihjel. Så kvæler vi barnet. Fordi så ser vi ikke de momenter af sandhed, som er i et materiale. Hvad enten det er fiktion, eller, eller dokumentar, eller noget tredje, eller syvende, som... Ja, jamen det var sådan set... Jeg tror, jeg er sådan i en lidt omvendt orden nu. Kommet hjem igen? Jeg er kommet sådan igennem, men jeg vil jo meget gerne diskutere nogle af de her ting med jer. Altså først og fremmest oplever I ikke altså en større og større grad, at I skal have den der performativitet med ind i. Altså enten gå med den eller gå mod den, når I for eksempel sidder med dokumentar. At folk sætter sig op og begynder at spille en bestemt rolle, som de ser sig selv. Men det er jo det, man altid prøver at undgå. Altså, det er jo det, man... Hvis når folk spiller den her rolle, så er det jo helt til, at man får sådan, så man får modstand mod karakteren. Og... Altså, det får man tit at vide, man sidder og klipper et eller andet, så siger, jeg kan ikke lide ham eller et eller andet, fordi han sidder og kører et eller andet spil af. Ja. Det er jo helt sådan det, man prøver at komme udenom. Samtidig, altså helt enig, men jeg tænker også, da vi så klippet, og han bryder sammen, eller hvad, så føler jeg, at han, for at gøre det specifikt, ikke, at han alligevel spiller bedre i den måde, han bryder sammen, og er helt ham selv. Er vi også en, vi har lært at være? Hvordan er vi, når vi bryder sammen? Hvordan græder vi over for vores kæreste, når vi virkelig græder? Og altså, fordi vi ikke længere er babyer, fordi vi har også en ubevidsthed, som er blevet trænet igennem vores liv, og den er blevet voksen på et eller andet måde. Og det, altså, jeg ved ikke, jeg ser det så meget ikke sort ved. Altså, når det er i den klart performative måde, så ser man det med det samme, og enten er det, kan man bruge det som der, eller i de fleste fald er det forfærdeligt. Men den der autentiske måde, er den ikke også? Altså, jeg ved ikke, hvilke ord man skal bruge. Det er ikke skuespil, men også en måde, man... Ja. Nå, men altså, jeg tror, vi performer, når vi er sammen med andre mennesker. Jeg tror, jeg har en på performance, når jeg er sammen med min kæreste. Jeg har en anden, når jeg er på arbejde. Jeg er ikke, altså, som selvfølgelig bygger på en eller anden... Altså, det tror jeg er naturligt. Altså, ja. Men... Jeg tror, forskellen er, at det er en relationsbaseret performance. Altså, når jeg er på en bestemt måde med min kæreste, og hun er, så er det fordi, vi har nogle ting sammen. Det er det, den performance handler om. Det, jeg snakker om, det er med den øgede visuelle selvbevidsthed hos mennesker, at de tager billeder, så bliver der en udefra set performance, hvor man kommunikerer til the big unknown audience, som man gør, når du lægger familiebilleder op på Facebook. Så er det en anden slags performance, og hvor der er mange flere af os, som performer. Altså i gamle dage var det sgu stjernerne, der var stjerner, og Mr. Nobody var Mr. Nobody. Nu skal enhver idiot, som kan slå en prut eller synge, han skal jo et tv-show. Everybody is a star. Altså,
hvor vi har en performerkultur på en anden måde. Og der mener jeg, der er sket et skift. Altså i nogle opfattelser af, hvordan vi oplever os selv og fortæller om os selv. Hvad for værdier, der ligger i, altså de meget mere individuelt orienterede, det er mig, det er mit liv, jeg er ansvarlig, så gjorde jeg også det, og jeg skal udvikle mig. Jeg skal udvikle mig, fordi jeg skal ende som en succeshistorie. Altså, jeg følger ikke, der er ligesom sådan en eller anden Hollywood-kurve på vores liv, som jeg ikke rigtig tror på. Altså, sådan tror jeg, mange af os oplever os som et narrativ. Sådan ser jeg også nogle gange i mit eget liv, så ser jeg, altså, nå jamen, så skete der det, og det havde konsekvenser for det, og så, altså, så passer jeg, pakker jeg det ind, og så skærer jeg det fra, som jeg ikke kan lide, eller ikke passer med historien. Så jeg bygger et flot narrativ om Niels, som jeg trives med. Eller også så tror jeg ikke rigtig på det helt, men det bliver... Jeg ved det ikke. Det gør man efter lidt tid. Af hvad? Det gør man efter lidt tid. At nu er vi er som klipper, så vi er nok ikke dem, der altså er bedste performer på, altså det vi er klipper, fordi vi helst ikke gør det så meget. Men jeg tror, der er også rigtig mange, der trives rigtig meget ved det, ved at fortælle om sig selv. Jeg tror, der er også rigtig meget socialt sammen. Jeg siger ikke, at det er godt eller dårligt, eller så, men du tager meget fedt i sociale medier, men sociale medier er måske kun, hvad er der, 6-7 år, hvor den har haft den der boost. Men den udvikling, du snakker om i dokumentarfilm, den spænder meget, meget mere bred, gør det ikke. Den der performance, reality TV og sådan nogle ting, det er fra 90'erne, at det begynder Big Brother og de der ting, ikke også? Så det gør ikke noget. Men, ja. Nej, men altså, jeg tror, jeg tror, den digitale revolution ændrer nogle meget fundamentale ting i, hvordan vi opfatter os selv som mennesker. Det tror jeg. Nej, men altså på samme måde som når et sprog udvikles, eller en kultur, altså, men det er så ligesom så alt omfattende. Altså, tænk på, hvor meget tid vi nu, okay, arbejdsmæssigt, men hvor meget tid bruger vi på nettet, i forhold til hvilke informationer vi får. Men jeg tror også det der med, at vi ikke, hele hvad der er sandt og falsk, altså den er jo, altså den er blevet rykket. Det kan godt være, at vi altid har fortalt historie, men altså folk tror ikke på, hvad der står i aviserne eller hvad et billede. De tror jo ikke på et billedes sandhedsværdi, som man gjorde for 100 år siden. Fordi du kan selv gå ind og manipulere. Du, det, altså, så hvorfor skal jeg tro på det? Altså, vi prøver jo stadig at lave illusionen omkring, at det her det er ægte, det vi sidder og kigger på. Ikke? Men det er jo falsk, i og med, at der er et kamera. Altså, hvis I selv det klip, der vil vise nu, det er jo et kamera. Og det glemmer vi jo lidt. Ikke? Der er jo faktisk et kamera, og de spiller jo måske også i forhold til det kamera.
Men det er jo det, vi ligesom, jeg synes, det er det, vi prøver at ignorere, ikke? Altså, så det der blik, lige det der dokumentar, så kigger de ind i kameraet, det klipper vi jo ud. Og så siger de måske noget til kameraet, det klipper vi også lige ud. Jo, men det gør vi jo for eksempel ikke her. Altså, der siger vi, der lader vi Josh sige, hey, stopper en velseende, en god, vi gør dem netop opmærksom på. Ja, der er du en medspiller. Den, ikke? At han har blod i øjet, stop lige her. Og det er selvfølgelig også det jeg kalder et autentisk moment. Altså en mand, der har blod i øjet, som er besværet. Er det ikke sådan, at den udvikling, for eksempel altså klippehastet, du ser noget, der er 10-20 år siden til nu, ikke? Vi bliver mere med trænet i at forstå kompleksitet, altså at tingene bliver mere og mere komplekse i den måde, vi fortæller på. Det med klippehastet for eksempel går op, der er detaljer nu i den måde, man fortæller på, som er mere komplekse, og det samme gælder også egentlig for autenticitet, men jeg tror faktisk, altså det publikum følger med, og vi som klipper eller instruktører, vi følger jo også med, ikke? Altså det er vores, hvad kan man sige, skelne mellem autentisk øjeblik og noget spillet, det bliver også mere avanceret i, altså hvordan vi bruger det, og det gør publikum kommer til forståelse også af det, ikke? Altså, Jeg ved sgu ikke, Sten, om jeg er enig med i, at det er mere komplekst. Ja, hvis du beder dine bedsteforældre eller dine forældre om at se noget, som altså, der bliver lavet i dag, som en ung seer eller publikum, så vil du altid møde den der reaktion der, at du slet ikke følge med, og du ved, altså, ligesom, der er jo sket en kæmpe udvikling. Okay, ja. Men der er også nogle standarder og nogle logikker i det sprog, der er udviklet. Altså det der med, at det nødvendigvis bare er et højere kulturelt stade. Altså det, at tid måske, at man også så på et billede på en anden måde i længere tid, gjorde måske også, at man nåede nogle andre fordybelseslag, i stedet for, at der var en klippehastighed på. Sproget bliver ændret. Sproget bliver ændret. Altså. Der har jo meget været sådan, altså, og hvad det er for nogle historier. En af de ting, jeg synes kommer tilbage, er jo dejligt, det er jo for eksempel, og det er jo ikke noget, som vi har fundet på, men for eksempel de store tv-serier. Det er jo interessant, hvad det er for nogle historier, vi også lige pludselig kan fortælle, i stedet for, at vi skal klemme alt ned i 90 minutter eller en time. Altså lige pludselig så side, altså du kan jo lave nogle twist og turns med dine karakterer, hvis du har 23 afsnit, som du ikke kan, som måske kommer nærmere en eller anden sandhed om, hvad det vil sige at være menneske. Du kan uddybe relationer til sidekarakterer, hvor de ikke bare er sådan nogle. Fordi du har dem altså 5 minutter, og der skal du ligesom have en bad guy med lidt humor, og altså, du har fandme travlt med at lige præcisere det der ind, sådan der. Det synes jeg da er et meget godt eksempel på, hvad det er for nogle historier og måder at kigge på mennesker og grupper på, som har været styrende af et format og en ligesom. Altså, hvorfor en popsang 3 minutter? Det var fordi det, der kunne være på en single. Og så dansede man i 3 minutter. Vi er også ligesom styret af nogle ydre faktorer, som har indflydelse på den måde, vi fortæller på, og hvad det er for nogle typer historier. Nu må du sige noget.
til, hvad er det, dokumentar og den der udvikling, eller du snakker om, som jeg synes, altså, det handler rigtig meget måske om tålmodighed, at i dag serien har ikke så meget tålmodighed, fordi vi er vant til, at alt skal klippes hurtigt, og alt skal fortælles hurtigt, fordi folk har ikke tålmodighed til at lige blive endnu. Og der, jeg synes også, at når dokumentar og fiktion ligner hinanden mere og mere, dokumentar har blivet til et format, hvor man skal blive underholdt. Mm-hmm. Så man går ikke efter en virkelighed, eller nu skal man lære noget nyt om noget nye emne. Man skal opleve, og man skal blive underholdt. Ja. Og jeg har, for eksempel, nu har jeg kørt rigtig mange dokumentarer, og jeg oplever tit, at historien bliver ændret i klipningen, så at den passer i den alle lærer på filmskolen, den der linje, altså, ja. Den der fortællelinje, man lærer, som ja. Introducerer karakteren, og dit og der. Og nogle gange, jeg føler som, det her, det er lidt løgn. Fordi den skal se godt ud, og det skal være rytmisk, og for eksempel, vi lavede en film om en badenstad i Nørrebro, og hele pointen, at det skal intet i den badenstad. Det var nogle gamle mennesker, som drak, og den var næsten sådan, lige var lidt sådan stille der. Og så lige pludselig, det hele ændrede sig til at være en kortere dokumentar og hurtigere klippet, fordi nemlig det skal ikke noget, så instruktøren var bange for at folk kom til at kede sig. Mm. Og det synes jeg er lidt sådan, så ændrer man nu i virkeligheden og fortæller noget, som ikke er der. Mm. I stedet for liksom få folk til at virkelig blive der lidt med måske finsk filmstil. Mm. Det var faktisk inspireret fra finsk dokumentar. Ja. Men, no, det var bare det. Men det er da også altså den ældre generation af klippere, der jo har været med til at presse på med det der. Altså de cool catsene, ikke? Altså Anders Reffen for eksempel, han har også. Ja. Vi skal må hverken til for at gå ind af en dør eller ud af en dør. Ja, men come on, jeg har stået i Ebeltoft alle mulige andre steder og råbt og skræd, nu må I kraftedeme lære at fortælle historier. Mm. Men lige pludselig så ser jeg, at historier er alle vegne, og det er de mest klichéfulde historier, hvor jeg ender, jeg ved hvordan den ender, så snart jeg har set 2 minutter. Altså, hvor lige pludselig man har ligesom taget modellen, og så må vi skifte sprog. Det kan godt være, at det var fedt med en wow-wow-pedal en gang, men så hvis der bliver, altså så skal der gå jeg ved det ikke, men altså, sprog er en levende størrelse. Jeg har brugt musik. Jeg elskede musik. Knald på. Lad os være lidt italiener her. Rock og roll. Altså de store følelser og ikke alt det der. Men altså lige pludselig ser jeg alt er sovset ind. Og så musikken mister ligesom sin styrke. Så lige pludselig tager lortet væk. Bang! Så er der jo kraft i det igen. Altså, så det er jo også... Altså, jeg mener, vi mennesker udvikler os som klipper, og selvfølgelig, jeg påtager mig, jeg er måske ikke så cool som Anders, men altså, nej, men sproget udvikler sig også, og jeg synes, det er en meget, meget spændende fremtid, der er. Fordi men jeg kan bare se nogle tendenser, som er ved at ændre sig. Og det er det der med performativitet og en længsel. Og så lige pludselig tænker jeg, at nu skal vi alle, og alle de der commissioning, filmkonsulenter, narrative, storyline, ikke? I stedet for at sige, hey, du skal ud. Altså, du skal ud, hvor du ikke kan bunde. Du kan ikke kontrollere den virkelighed. Det er der ikke nogen. Er der nogen momenter i den her historie, du ikke har styr på? Det bliver det jo ikke spurgt om. Godt! Så jamen, du har styr på så meget, så det der uvæse, det er jo det, der... Altså ellers går du bare ud og bekræfter alle dine fordomme i forvejen, i stedet for, at det er en undersøgelse. Men det er vel igen det der med, at tingene skal systematiseres, ligesom alt andet i livet. At for eksempel commissioning editor, så man har 3 minutter til at uploade noget til en eller anden pitch forums hjemmeside, og hvis den er 3 minutter og 1 sekund, så... kan den simpelthen bare ikke load op, fordi det passer ikke ind i det format. Altså, så allerede der bliver man jo sådan lagt ind på en eller anden hylde, og hvis man ikke passer, så er det nok ikke det rigtige sted, man er kommet til. Nej, og... Men vi lever jo også i den virkelige verden, altså.
Og vi vil jo gerne have penge for vores arbejde og så videre, og også gerne nå et publikum. Mm. Så det er jo nogle af de der sådan dilemmaer. Men hvor jeg jo, altså selvom man er en del af sin tid og en verden, så man er jo altid, når man skal lige sådan forsøge at presse den i en eller anden eller retning. Og også det der med, altså, og det er jo en af de ting, som jeg synes jo er, jeg kan godt lide at klippe fiktion, men jeg synes jo dokumentar, det er jo, jeg bliver altid provokeret og lære noget nyt. Jeg kan ikke bare have mine fordomme, fordi jeg er selvfølgelig fyldt med fordomme, ligesom alle mulige andre mennesker. Filmene forandrer mig lidt. Jeg bliver lidt klogere. Virkeligheden er jo fandme, altså, kommer jo med de der gaver, som selv den klogeste manuskriptforfatter aldrig nogensinde ville have kommet op med. Og hvis vi har for travlt med at holde os til narrativ og storylines og alle de der ting, så ser vi dem ikke, når de kommer. De gaver, som dumper ned i vores turban, ikke? Så. Hvad synes du er nogle af de nye spændende tendenser? Jamen, det synes jeg for eksempel er det der med performativitet. Ja. Altså som vi brugte helt klart i The Look of Silence, hvordan man kan arbejde med og imod. Jeg kan huske for eksempel, at jeg klippede Camilla Nilssons sidste film, Mumbai Disconnected, hvor hun ville lave sådan ren cinemaverité, hvor bare fluen på væggen, og så havde vi sådan en indisk kvinde, som bare havde gik og instrueret og snakkede til kameraet hele tiden, og var morsom og vittig og en bitch og alt muligt, og Camilla kunne slet ikke og sige, gå med, du skal ikke kæmpe imod, og så ligesom at gå med hendes, men være klar over, hvor hun også ligesom skulle snuble i hendes berettelse et eller andet sted, eller nogle situationer, det opstod der også. Men det der med, hvor man egentlig godt, altså det der med, at man siger, observational, fluen på væggen, vi registrerer bare, så gå i en et eller andet, altså en eller anden sådan dialog med en hovedkarakter, få dem til at spille, men også have en anden agenda. Altså, og det behøver ikke være massemord, det kan være almindelige mennesker, men hvor man leger med den der. Det synes jeg er meget spændende. Og også hvad det er for nogle film, som vil komme, altså tv er på vej ned, vil komme på nettet. Altså nogle kortere ting, sikkert, og sådan noget. Det vil da helt sikkert ske. Og det vil. Så jeg er ikke sådan en maskinstormer på den måde. Altså ting kan bruges skidt og godt. Altså det er ikke, men at der ligesom, altså der sker noget radikalt, altså i denne her tid, fordi vi har fået sådan en kraftig teknologisk udvikling. Ikke? Så det er det eneste, jeg ligesom helt kan sige. Ikke? Og så det der med, at for fanden, vi skal passe på den der autenticitet. Altså fordi den verden længes efter den. Altså, vi snakker om det der med, hvad vil publikum gerne have? Ikke? Altså, og det er jo det, commissioning editor og alle de der systemer, de vil jo gerne have publikum. Men de har jo ikke, altså, de laver jo mere og mere sådan standardiserede programmer og måder at se på. Altså, måske skulle man sige, hey, har I set kattevideoen? Der. Det trækker links, som måske var den anden vej, vi skulle gå, kammerater.
måske skulle vi lave noget, hvor vi ikke rigtig har så meget styr på tingene. Det er et mareridt for instruktøren. Det vil måske også være et mareridt for dig, og et mareridt for klipperen, men måske kommer der noget fantastisk ud af, vi ikke har helt styr på tingene. Altså. Så. Jeg synes, det er ret interessant, det der med, altså, at du siger, at verden synes, at der er autenticitet. Jeg vil nærmest gå et skridt længere, at, altså, at vi som mennesker har brug for mere autenticitet i vores liv, fordi vi har fremmedgjort os selv via de sociale medier blandt andet. Jeg ved ikke, hvad jeg egentlig vil sige med det, men altså, bare når jeg kigger på mit eget liv, altså de steder i mit liv, hvor jeg har følt mig mest autentisk, er jo i virkeligheden de momenter, jeg forsøger fremadrettet at genskabe grobund for at kan ske. Og det er, nu spiller jeg selv musik bare på amatørplan, altså, men det er et sted, jeg ved, at det kan ske. Altså, det hvor jeg glemmer mig selv, jeg glemmer omgivelserne, jeg glemmer egentlig, at jeg måske står på en scene eller i et øvelokale eller et eller andet. Det føles som om, der gik 5 minutter, og der gik 3 timer eller sådan. Og det er jo den gode, hvad skal jeg sige, det er jo der, hvor vi glemmer os selv. Altså, det er jo det modsatte af performance, hvor vi har os selv. Altså, ikke, altså, spille musik, god sex, de der ting, de der momenter. Er hvad? Der er også nogle stoffer, der kan det være. Stoffer, ja. Jo, men eller Roskilde Festival. Altså, ja. Føler sig jo ikke, men det er jo en, altså, jeg tror, altså, hvis du snakker med mange folk der, så tror jeg, de er mere autentiske der, end på noget andet tidspunkt i deres liv i løbet af året. Altså, det er derfor folk, de har den der masse psykose, eller masse autenticitet. Oplevelse dernede, fordi de giver sig lov til at være sig selv. Og det gør vi ikke på Facebook. Eller. Men også, at vi lever, altså, et er ligesom, hvordan vi kommunikerer om os selv, men sådan, altså, en uvirkelig virkelighed. Altså, det er ikke bare os klippere, som arbejder ved computer, det gør jo størstedelen af en meget, meget stor del af Danmarks befolkning, altså hvor du ikke ser, du ikke har tingene fysisk i hånd. Du ser ikke årsag-virkning. Altså, hvis jeg sætter den der, altså, eller, altså, hele den der mekaniske måde at forholde sig til verden på, er jo forsvundet. Hvor man forstår sammenhæng, hvor man kunne reparere sin cykel, eller sin bil, eller sin traktor, hvor man kunne beskære en busk, eller slå høet ned, eller sætte. Altså, det er noget, som foregår inde bag en skærm. Alle vores arbejdsprocesser. Så det der, hvad skal jeg sige, håndgribelige i vores liv, er der mindre og mindre af også, ikke? Heller ikke mange år tilbage, før at mockumentet var en ny definition på, hvordan man kunne lave film. Ah. Og vi alle sammen sad og tænkte, er det rigtigt, eller er det forkert? Ah. Og det har vi nu vendet os fuldstændig til, at skulle prøve at gennemskue, eller det er vi ret hurtigt til at gennemskue. Altså, hvis vi bare går tilbage til fødslen af biografen, hvor der sad nogle mennesker og så et tog komme imod dem, og de blev bange for, om det faktisk var rigtigt. Altså, vi vender os jo til mediet. Så jeg ser også bare den modstridende tendens, der hedder, at der er mange, der godt kan lide at være den her performance. Altså bare at være underholdt. Ja. Passivt. Ja. Altså for ligesom at slappe af og være et andet sted. Ikke? Og altså, når folk går ind og ser Avengers i biografen, så regner jeg ikke med, at der er særlig mange, der vil sidde og græde og have følelser. Altså det er jo ligesom en anden del af det. Og det er jo også kommet med i hele den her udvikling af mediet, at vi passivt bare kigger på. Men har vi et ansvar der, altså for eksempel for tv-delen, er det ikke med reality-delen, som simpelthen har været en så stor sourced ting, og stadig er det på rigtig mange kanaler, og jo giver rigtig meget smør på brødet for
for mange, og også for folk herinde sikkert, men altså har man et ansvar over for nogle mennesker der, når man... Nej, altså, jeg vil ikke som sådan en... Altså, jeg mener, vi jo altid har, man som menneske på jorden har et ansvar. Selvfølgelig har man over for sig selv og sine omgivelser og det, man laver. Men jeg er ikke ude med den der sådan moralske pegepind. Altså, det er i hvert fald ikke... Nej, jeg tænker, at jo mere der er det der, altså gør det så, at det bliver sværere at ligesom mærke sig selv, fordi at man bliver immun over for, hvad virkeligheden er, når det hele er sovset ind i performance, som vi jo så har snakket om. Altså, om der er bare sådan en... Hvad fanden er virkeligheden? Altså... Men det tror jeg er et af de store spørgsmål i tiden, som vi måske også skal hjælpe med at lave historier om. Altså, der er jo flere og flere film, som også leger. Altså, det starter med Mockumentary, altså der for 20 år siden, men altså alle mulige blandingsformater. Mm. Fordi det ligger, altså spørgsmålet om, hvad der er sandt og falsk, det spiller ikke så stor rolle længere. Klassisk, altså The Act of Killing, altså der var det især, jeg har jo slet ikke noget imod, at folk hader de film, jeg har klippet, det er fint, altså jeg kan selvfølgelig bedst lide, at de elsker dem, men det er også fint nok, hvis de hader dem, altså i hvert fald, hvis det er det, man også har sat. Bedre så, end at være ligeglad. Bedre end at være ligeglad. Men der var det typisk, sådan lidt ældre dokumentarfilmfolk, de kunne simpelthen ikke have The Act of Killing. Fordi det der med, hvad var sandt, spillede de nu, var det nu Joss, eller sådan noget. Og for yngre mennesker, de var fløjtende ligeglade, om det var fiktion, eller altså hele det der sandhedsting, det er ligesom forsvundet. Altså det er ikke vigtigt, om det er sandt eller falsk, fordi det ved vi efterhånden er så subjektivt et eller andet sted, ikke? Det tror jeg jo lidt på, at ellers ville vi jo for fanden ikke se de skide kattevideoer. Ikke? Men hvordan, men at det er helt klart, det er jo ikke en faktuel sandhed. Det er en subjektiv oplevelses af noget sandt. Men vi vil jo også gerne forføre os, altså vi vil jo gerne forføre os den her performance. Altså jeg havde en ekspert, som jeg skulle jo pinde, det der Paradise Hotel, og så sagde jeg ligesom, sagde hun, ja, det er spændende lige ham, der gjorde det. Så sagde han, det er jo instrueret, at han skal ligesom sige til hende, at så sagde han, lad være med, lad nu gerne med at ødelægge det. Okay, klar. Altså, hun ville gerne sidde og så sidde med sine veninder og ringe, kæft, det er også utroligt, han var så dum, ham der, han gjorde det ved hende og sådan noget, ikke? Og de går med på det spil, de ved jo godt, at det er nogle virkelig performative mennesker, det der. Det ved hun godt. Det tror jeg også. Det er nydelsesfuldt. Ja, men freakshowet. Freakshowet. Jeg mener, det er jo freakshowet, man nyder. Altså, vi ved godt, men den store oplevelse for hende, som hun ikke har glemt, det er igennem identifikationen. Det er der, vi har de store oplevelser. Det er ikke ved at kigge på nogen udefra og grine lidt af, hvad det er for nogle idioter. Det har vi glemt dagen efter, fordi og så kommer der et nyt program, som har det samme. Jo, men det, der er vigtigt, det er i hvert fald, at vi som historiefortæller er bevidst om det er den ene eller den anden ting, sådan at vi kan være med til at styre de fortællinger, vi har med at gøre. Ikke? Altså den identifikation og de beskyttelser, kan jo vi jo lige så godt have i en spillefilm, og hvor det hele er selvfølgelig er instrueret, ikke? Og vi alligevel er fuldstændig med og opløst og dybt rørt, og hvad ved jeg. Og hvis man bare tager et skridt tilbage og tænker, nej ja, så står der lydmanden her på højre hånd, ikke? Og, men alligevel, altså. Jo. Men i virkeligheden, for at ligesom komme tilbage til det med autenticitet, så er det i virkeligheden det, vi prøver at lave med vores film. Eller vi prøver at give publikum et autentisk øjeblik, fordi vi vil gerne rykke deres virkelighedsopfattelse, i hvert fald med nogle film, måske især med nogle af de dokumentarfilm, vi sidder og laver, der er det i hvert fald fedest, hvis man kan lave en film. Nu klipper jeg sammen med K, hvad hedder det, en af de
de vigtigste film, jeg har været med til at lave, var Armadillo. Og det blev den jo også, også efter den kom. Det føltes også vigtigt, da vi sad og lavede det, men det var jo især for, med den modtagelse, den fik. Altså, den rykkede en virkelighed i Danmark, og måske også bredere end det. Og det, altså, det var jo fedt. Altså. Det er jo fantastisk. Altså, det er jo fantastisk, hvis man får det der, hvor der er film, der kan gå ind og være en del af en politisk debat eller en anden. Men også det, at den har en oplevelse hos bare måske nogle mennesker. Og der, altså, det er jo det, der er så smukt. Når man, altså synes jeg, hvis man møder publikum, ikke de der filmkloge aber, altså, men sådan, hvad skal jeg sige, mennesker, som egentlig ikke har nogen, som jo begynder at læse deres eget liv ind og fortælle om deres egen liv, og fordi den film har rørt et eller andet i deres liv. Det synes jeg jo er det smukkeste, og så er alle os film, jamen, det er da meget godt, men vi er så kloge, og kan i virkeligheden være lidt placeret, og alt det der. Nej, det, der er nogle meget smukke oplevelser, og det er derfor, jeg snakker om den der identifikation, som det er der, vi har indgangen til de store oplevelser. Fiktion eller dokumentar, men hvis ikke vi tror på de skuespillere, hvis ikke vi fortæller på en måde, som virker sand inden for det univers, giver motiver til handlinger, sådan at vi kan gå ind i de karakterer. Det er jo det, der så gør, at fiktionen opleves som sand. Det er jo en kombination af, at vi er gode fortællere, men også, at der er nogle gode instruktører. Alle spiller med ligesom til at skabe et sandt univers, oplevelsesunivers, ikke? Teknik, som de kaldte hyperrealisme, hvor de ligesom fik dem til at spille foran kameraet, sætte sig ned og lave interviewsituationer, som, hvor de gav dem et emne, og så skulle de ligesom performe over det. Og det kom der nogle okay scener ud af. Men det, som filmen, synes jeg, lever på, det er den autenticitet, vi snakker om. Det er den blodrus, det øjeblik efter, de har dræbt de talibanske krigere, og de kommer hjem til lejre og er fuldstændig ligeglade med verden rundt om. De er helt op at køre. Det øjeblik, det er ligesom det, som er for mig det unikke i det. Og det er det, man lever på. Man husker, ikke? Ja. Men jeg også oplever tit, at hvis det er en lang dokumentar, det er nogle ord, og så, men det er ikke sådan et spørgsmål, hvor mange ting det, men vi glemmer lidt, at der er en kamera på. Hvis jeg lige starter med det, så er det ved med at finde, nu vil jeg ikke finde, hvor mange lange dokumentarer, og så er det, som man kan mærke, at karaktererne begynder at blive ligeglade. Men det kræver også lang nok tid med sine karakterer, ikke? At man op til sådan nogle ja. For eksempel, jeg vil bare sige sådan en lille teknik var, da jeg var med på optagelse på en dokumentar, hvor det skulle være et plette karakterer, men ham den ene, han var helt sådan overbevist, at det skulle handle mest om ham, og det var han var meget egocentrisk. Og det tror jeg, det vi gjorde, er, at vi virkelig ligesom pushede ham, så han gav alt han kunne, så til sidst han følte, at han afleverede alt han kunne, og så var det lidt mere sig selv. Ja. Og så var det den moment, som blev interessant. Ja. Fordi han havde behov for det der opmærksomhed. Ja. Ja. Jeg tror, i Armadillo for eksempel, det kompagni af drenge, som Janus og Skræg fulgte. Altså, jeg tror, at de var sig selv, når kameraet ikke var der. Når kameraet kom på, så gik de ind i en rolle. Mm. Og den rolle var de skide gode til at ramme, hver gang kameraet kom på. Og det er ligesom derfor, filmen også lever. Mm. Altså, de er skide gode til at performe foran kameraet. Ja.
Jeg er helt sikker på, at det kun er det øjeblik efter. Da vi viste filmen til dem, der var det øjeblik, de angreb og var helt op at køre over. Okay. Altså, det var det eneste for det, altså okay. for dem, det handlede om. Det var for det øjeblik klippet ud af filmen. Okay. Kun for, de var så Det brød vi så ikke om. Nej. Okay. Interessant. Det er lidt interessant. Ja, det er interessant, at både The Act of Killing og Armadillo, ja, som er de to mest debatskabende film de sidste 10 år, altså begge har været filmet over lang tid, og hvor der netop har været kaos, så man har ikke rigtig vidst, hvad der kom ud i den anden ende. Så jeg synes, det er meget, altså, ja, interessant. Nå, men det, altså, det var også det, jeg siger, at måske skulle filmkonsulenterne sige, okay, du har nogenlunde styr på en storyline, hvad er der, du ikke kan kontrollere? Det var måske, hvis jeg var filmkonsulent. Altså, det spørgsmål, hvad er der af dynamik, eller dynamit, ude i din virkelighed? Altså, og der er det, altså vi vælger jo lidt nogle af de der, hvor der kan ske noget i det autentiske nu. Altså, en dør, eller, altså, vi har jo en forkærlighed for at der hænder, eller vi finder nogle mennesker, som er i en eller anden livskrise, eller er på et tidspunkt i deres liv, hvor der ligesom vil ske nogle ryk, ikke? Fordi, så vi ikke skal ligge og slide med det er jo sådan en klassisk dokumentarfilmproblem med backstory, ikke? Altså, hvor vi aldrig er der, når det sker, og så sidder der nogen og fortæller om et eller andet, der er sket, ikke? Men der har jeg jo for eksempel oplevet, og det er også sådan en, altså hvordan folk kan slide deres autenticitet, eller har fortalt en historie for mange gange. Altså folk, som har været sådan, haft ulykkelig barndom, narkoman, prostitueret, incest, helt svineriet, sidder... De har været i terapi, de har været gennem hele behandlermøllen og skulle fortælle den historie på den mest bedste måde, så de fik nogle skillinger med hjem og fik en lejlighed og hvad fanden er sådan noget. Og så når de kommer ind i mit kliprum, så har de bare fortalt den der helt ulykkelige, forfærdelige historie, hvor ordene som sådan, den har de bare fortalt 300 gange. Så den måde, de fortæller den på, der er ikke noget autenticitet. De har ligesom overfortalt historien. Altså, så det, hvis vi tager ordene, men der sker ikke noget. Jo, jeg lytter på den om, det er også en forfærdelig historie. Og der er også en, der kommer sådan en lille distance til fortællingen, også i den måde, der bliver fortalt på. Altså, som er meget interessant. Og hvordan løser du det? Jeg er ikke, nu er det nogle år siden, men jeg kan huske, at jeg sad med noget. Jeg ved ikke, hvordan jeg løser. Altså, jeg går selvfølgelig efter nogle af de momenter, hvor de måske ikke siger, eller finder nogle pauser, eller jeg ved ikke, hvad jeg gør. Altså, et eller andet, som får dem... Når man dekonstruerer hele den her rytme, de har. Ja. Der er ikke andet at gøre. Ja. Dekonstruerer det, smadrer det i stumper og stykker, sådan og skabe en helt ny rytme. Der er ikke meget andet at gøre, altså, fordi der er ikke noget på spil mere. Ja. Så der er ingen følelser bag ved beretningen. Det er bare ord. Gør det noget, jeg spiser, mens I snakker? Nej, bare fortsæt. Jeg har lige siddet på en dokumentarfilm, hvor instruktøren havde en forkærlighed for B-rolls, altså hvor de medvirkende ligesom ikke var på i det øjeblik, han tændte kameraet. Mm. Og det øjeblik, det var han helt vildt forelsket i. Så hele filmen skulle nærmest bestå af de her B-rolls, for at få det autentiske fra. Men kunne det noget? Nogle gange. Det er jo det. Jeg så faktisk lige en film i går, som jeg var ret vild med, en tysk dokumentar, som hedder Revision. Og der løser han det på en superspændende måde, hvor han det meste af filmen, ikke det meste, men en stor del af filmen er bare
interviews med folk, det er ikke talking heads, men de sidder i deres omgivelser, man sidder bare og taler, og så op, altså, så bliver det optaget. Og en stor del af det, vi ser, er, når de selv sidder i den samme stol lige bagefter og lytter på det, de lige har sagt. Mm. Og laver kommentarer på det, og du har de to spor, og så den reflektive samtidig med det, de har sagt, og krydser det samme med det, og så taler de igen, og så er der øjeblikket i starten, ved man ikke rigtigt, hvad der sker, man hører det, men man, ikke? Og så er der en, som siger, okay, skal vi lige lytte igen, bum, klip, og så sidder han der igen i samme position, men lytter på det næste, han siger. Meget interessant måde at sådan få en reflektiv lave en undertekst, en subtekst ind. Ja, selvfølgelig. Om noget helt andet. Ja. Jeg bare tænkte, kunne du lave klip på Blind Confessions på Freeloden? Har det lyttet op med til det, eller var det klippet som en episode af Dom? Nej, altså, hvordan var det? Jamen, vi skulle have været fire klippere på, eller et eller andet den stil. Der var 1500 timers materiale. Men vi startede op, finansieringen var til en feature length, og så fandt vi ud af, at vi ville lave serie, så vi... Jamen altså, materialet var logget, fremragende logget. Altså i en paperlog, hvor der sad sådan 3-4 sådan frivillige og så alt igennem. Så jeg så aldrig, altså 1500 timer, det ville have taget mig 3 år. Og se igennem, eller, altså, og så, jamen, så havde vi lavet sådan en overordnet, altså, Jennifer havde lige guidet mig sådan råt igennem nogle af hovedkaraktererne, ikke? Og så havde vi lavet sådan en overordnet struktur i hendes forløb, og så ligesom lavet nogle afsnit, altså, på rent sådan tavle, om jeg så må sige, og så er vi i gang. Oprindeligt havde vi, jeg tror, 10 gange en time, men vi endte bare med 6 gange en time. Så. Jeg ved ikke, var det svar på? Ja, jeg var bare... Altså, når man snakkede med ham, jeg ved ikke, om André har selv den, bare en hånd om en kvinde, som finder sig selv, og skal ikke lige gennem en rejse. Ja. Og det er meget sådan hjemmevideo-agtigt. Ja, ja. Nå, men altså hun gjorde det, at fordi det var sådan set første gang, hun havde lavet sådan en personlig film. Hun var faktisk sådan inspireret meget af Danmark og Arne Bro og sådan noget. Hun har lavet serier og film før i USA, men aldrig med sig selv i ligesom hovedrollen. Og så gjorde hun simpelthen det, at hun får ikke at ligesom performe, at hun filmede alt. Altså hun gjorde kameraet til en del af hendes krop. Og det var selvfølgelig også derfor, der var de der ekstreme stofmængder. Så hun havde sådan en lille bøjle, og så alle hun snakkede med. Og så i de der samtaler med forskellige kvinder, hun mødte, opfandt hun den der metode, passing the camera, hvor man lod kameraet cirkulere mellem dem, der snakkede. Så kameraet er, kameraarbejdet er jo... Jeg synes, det var virkelig de fineste sande, når vi filmede andre kvinde. Og ja. Det føltes rigtig virkelig. Ja. Det var ikke men altså, jeg knoklede jo som et bæst, men igen det der med autenticitet, fordi der var jo så mange samtaler hele tiden med alle mulige kvinder fra hele verden og sådan noget. Og ja, skulle bare sådan have styr på det der, altså få tingene ned. Men så fandt jeg jo ret hurtigt ud af, at i en samtale, så der, hvor det begynder at ligesom ske noget interessant, det er faktisk efter den første time. Det er der, sådan
samtalen for substans, at der er ligesom et mødepunkt, så holder det sådan en times tid, og så begynder den at fade ud. Altså selvom samtalen måske varede sådan 3-4 timer. Så det, altså det lå som sådan et mønster i, fordi så spolede jeg sådan lidt hurtigt igennem, hej hej, goddag, jeg hedder det, og sådan, men du, altså de der høfligheder og sådan noget, ikke? Og så kunne jeg ligesom se, nå, men det er omkring en time, det er der, de generelt, der begynder de at leve. Og så begynder der sådan folk at gentage sig selv, og det begynder at fede ud energimæssigt. Så der er de der sådan mønstre i vores måde at være sammen på. Så det sparede jeg tid på. Det kan godt være, at jeg er gået glip af nogle guldkorn i den første time. Nogle gange spolede jeg hurtigt igennem, men altså... Så... Jeg vil sige noget klogt om starter, om hvor meget man skal... Starter? Imødekomme sit publikum, og hvor meget man... Hvordan... Med starter? Mødekommen. Man skal da byde dem velkommen. Det synes jeg er vigtigt. Men så skal man byde dem velkommen på en måde, som ligesom er en del af den films univers, og det er det, der er så helvede svært, fordi... Altså i mange år, altså jeg holdt op med at klippe starter i begyndelsen, fordi jeg altid kom til at lave dem om. Så dem klippede jeg gerne til sidst, fordi så jeg brugt et eller andet, som sporede helt forkert eller ikke. Altså jeg kendte ikke filmen godt nok til, at jeg kunne klippe en start i begyndelsen. Det gjorde jeg, når jeg havde været igennem i hvert fald første gang, fordi det var spild af tid. Men selvfølgelig er der undtagelser. Altså starten... Altså, da vi klippede efterfølgeren The Look of Silence, hvor det var, altså The Act of Killing, det var 7 års optagelse, det var 1000 timers materiale, meget, meget kompleks historie, fantastisk materiale, hvilket også er et problem, fordi hvis man så har, man kan ikke have film, der er 7 timer lange, selvom materialet er fantastisk, og så videre, så videre. Så The Look of Silence var meget, meget mere enkel. Altså, vi havde den der mand, hvis bror var blevet dræbt, og han gik så ud og havde 5 eller 6 konfrontationer med forskellige mordere eller ansvarlige. Så de var ligesom sådan en ryggrad ned igennem, og så havde vi nogle andre spor. Og så kan jeg huske, at vi sådan ligesom starter op, og jeg siger til Josh, hvis vi nogensinde skal nå noget, som er i samme sådan lig som The Act of Killing, så skal vi altså finde et stærkt æstetisk udtryk. Altså, så skal vi... Så efter at have set materiale igennem, så legede vi i 14 dage. Så legede vi bare med billeder. En hel anden måde end... Og ud af det kom faktisk vores begyndelse. Og så arbejdede vi meget sådan kontinuerligt, altså på en helt anden måde, end jeg normalt ville have gjort. Og den der start, den lavede vi, og så byggede vi videre, og jeg tror sgu ikke, der er rørt et frame i den start. Men det kunne også kun, altså det kan jo kun lade sig gøre, fordi vi havde siddet et år eller sådan noget i den stil med The Act of Killing og kendt hinanden og havde ligesom fået, altså forstået hinanden og behøvede ikke så mange ord. Josh kan mange ord, og han har gået på Harvard, og mit engelsk, det spænder anden, men altså jeg var på arbejde. Men det kunne vi ligesom skære ned på mængden af de der mange, mange kloge ord og lege. Så det, men det byggede altså på det. Og så havde vi også, altså med The Act of Killings succes, det gav også en sådan selvtillid et eller andet sted. Og vi sagde, fuck, det gør vi sgu. Kan du lide det? Ja, det kan jeg også. Så let's do it. Det gik jo godt sidst, hvorfor fanden skulle det? Altså sådan en eller anden... fanden i voldtid, hvor vi ikke var så
så ligesom bange for at skulle leve, og ja, mærkeligt nok. Og Josh, han rejste hele tiden, det tror jeg også var med til at holde hans nerver nede. Så han så havde vi en måned her i Helsinki, og så i København og sådan noget, så vi klippede den over sådan et halvt år eller sådan noget, hvor han så kom sådan landende ned, ikke? Og så skulle jeg lige bruge her en, to dage for at få ham grounded, ikke? Fordi han var op til festivaler og gav interview og altså. Så jeg tror også, at han aldrig nåede at blive bange. Altså, så det var sådan en af de der film, som sjældent sker, som klipper sig selv. Altså, det sker meget, meget sjældent. Det meste det er hårdt arbejde, men en gang imellem, så hop, der kom den jo. Men er det ikke, fordi I allerede har lavet den? Jo. Selvfølgelig. Jo. Jo, og stoler 100% på hinanden og alt det der. Fordi, nej, ellers skulle vi ikke. Og materialet var der, og de ting, vi troede på, holdt et eller andet sted. Så. Ja, jeg snakkede om før, hvordan at I samtaler. Der var det sådan, efter den første time, og der skulle man ligesom holde, og så efter et vist stykke tid, så begyndte tingene ligesom at køre i tomgang. Ikke? Så mens jeg stadigvæk, i hvert fald selv synes, jeg siger noget rimelig fornuftigt, så synes jeg, at så vil jeg bare sige pænt tak for nu, fordi ellers så råder jeg mig bare ud i noget, som sådan trækker hele oplevelsen ned, og det gælder om at stoppe på det rigtige tidspunkt. Det er en ting, som vi filmklippere ved. Altså, tak for det. Det var en fornøjelse. Tak.